Her vil jeg godt give et tip, som jeg er ret sikker på, vil øge jeres konverteringer. Jeg snakker jo rigtig meget omkring det her med købsrejsen, og hvordan påvirker vi brugerne før, under og efter et køb. Og jeg ser mange virksomheder, der selvfølgelig bruger mange penge i før, det vil sige at skabe trafik til deres website. Og her der handler det jo om primært at konvertere til et salg, i hvert fald for langt de fleste. Men vi ved også, at det jo kun er 1-3%, som der rent faktisk ender med at købe noget. Så det, der er interessant, det er at sige, hvad med de her 97-99%, som der kommer på jeres website og ikke køber noget? De har på en eller anden måde taget en præference for jeres website, så dermed så er de jo nogle gode leads at få ned i jeres databaser. Og I arbejder garanteret med Facebook eller Instagram eller nyhedsbrev, så det er jo en måde at samle dem op på. Men det, jeg ser, at de fleste, de gør, det er, at de har bare et ikon med Facebook, Instagram, og så står der tilmeldt nyhedsbrev og få nyheder som det første. Og her, der handler det om, et, at selvfølgelig prøve at sætte den her digitale krog på alle siderne, men så også at få et why. Hvorfor skal jeg tilmelde mig jeres nyhedsbrev? Hvorfor skal jeg følge jer på Facebook eller på Instagram? Og det kan jo være mange ting. Det kan være at få tips og tricks til at lave en god kage, eller hvordan vedligeholder din bil eller din cykel. Men bare det her med at give det her why. På mit website, når man skal tilmelde sig mit nyhedsbrev, så har jeg bare skrevet, at jeg kun sender noget ud, når jeg har noget, som jeg virkelig mener, at det her det er noget, som kan bidrage til mine, dem, der har tilmeldt mit nyhedsbrev, til deres bundlinje. Så det behøver ikke at være sådan den helt store udredning, men bare det at give en årsag til at tilmelde sig nyhedsbrev eller følge på Facebook, det kan måske lige være det, der gør, at der er 2, 3, 5, 6, 7, 8% flere, som I får sat den her digitale krog, og dermed får jeres egen databaser, som I kan arbejde med og skabe trafik til jeres website og konvertere på dem, i stedet for at man bliver ved med at bruge en masse penge på at få trafik til sit website, og så ikke bliver god nok til at få sat den her digitale krog. Så prøv at gå ind og kigge på jeres website, prøv at give den her årsag til at følge jer, så er jeg ret sikker på, at I også vil kunne se, at det øger jeres konverteringer.